Yes, god aften. Så er der 88% strøm på kameraet her. Jeg kan så knap følge med her. Man klokker så kvart over ni her. Og vi er over det Ægæiske hav, græske øhav. På vej tilbage til Milano. Amman, Jordan til Milano. Vi har fløjet der en gang i dag. Men de, bare, de holdt der altså kun lige deres turnaround tid, hvor så nærmest kun 35 minutter eller sådan. Så med så noget at spise en lækker aftensmad, chili con carne med nogle gode ris. Og tage på, det kan man næsten ikke følge med, fordi det er stresset med at blive færdig med mit danske video, så de der fem videoer. Faktisk på det her kamera, det gode kamera her, de fem videoer vil jeg uploade nu. Og det kamera lige ved at være tørt på strøm, så vi skal lige stoppe det der kamera. Så der er ikke så meget, der er ikke så meget at kigge på, fordi vi er ud over havet der. Så er vi ud over det græske øhav her. Lokaltid, jeg ved ikke, det er nok ligesom danser kvart over ni eller sådan noget. Så det er græsk, man er altså hurtigt over det, at det er Paros, Syros, Naxos, der kan man ligge og rejse rundt der i den der Microsoft Flight Simulator 2020. Jeg kender ikke Jørgen, jeg kommer desværre, jeg kommer det nok ikke her måske, nogensinde desværre. Milos, så jeg vil bare have mit view der, fordi jeg vil være træt. Så vi kan bare lade den være der. Der er så mange ører her. Alle mulige små ører. Det er så Piraeus, man kan ligge og sejle rundt. Det har været dengang de der unge interrailer i 1970'erne og 80'erne. Tog de så tog til Athen, Piraeus og sejlede rundt. Så man kan også bare flyve rundt. Man kan bare flyve rundt. Oh. Det var så det andet kamera, der stoppede. Som jeg lige begyndte at uploade. Det andet kamera. Vi starter med at uploade. Så kan man flyve videre fra Milano til København måske. Og det er så også lige at starte lidt. Der er så fire videoer.
Så tømmer kommelseskort igen, så er sådan næsten svært ved at tømme med. Jeg har prøvet det mange gange før, det er ikke første gang jeg prøver det her. Men så ved at tømme kommelseskortet, der er så fire videoer. Så jeg genprøver teksten også, klokken er 9:30 nu. Men jeg er jo på førtidspension og sådan, så der er jo så lidt ligegyldigt, hvad klokken er. Der er simpelthen Athen Airport deroppe. Så. Men jeg er også ved at være træt og sådan noget. Jeg vil godt klikke rundt og kigge og sådan noget. Men jeg har så skrevet, det har jeg ikke gjort. Jeg vil skrive flynummer ned. Det er så et andet, fordi det er på vej tilbage igen, jo. Det hedder FR. Så kan man FR 31, 55 og deres call, RUR 31, 55, så kan jeg finde flyet igen, hvis så kan jeg slukke lyset her, og væk ud på. Nå, det er så Athen, de skulle bruge den her lufthavn. Men det er sikkert, men Ryanair, de bruger altså ikke sådan nogle store, dyre lufthavn. De bruger ikke sådan nogle store, dyre lufthavn som hops. Det er så derfor, om den også slører, der lufthavn i Grækenland af en eller anden grund. De er sådan helt slører, du kan se. Så det var sådan lidt irriterende. Men jeg har et gold. Det er ikke noget med mit abonnement og sådan noget. Jeg har et gold abonnement, det står også deroppe. Gold, jeg betaler $5 om måneden. Det bliver så ved med at gøre. Det der også, det er sådan en kæmpe græsk ø her, Pireus ligger. Et eller andet sted der, måske helt dernede. Pireus ligger derude på den ø der. Nej, jeg ved ikke, hvor deres hav ligger. Hvor ligger Pireus? Og det der Pireus, er det så der, det der havn der, de sejler ud. Så alle de der hvide der, sejler de med deres skib ud til alle de der færger, ud til de her små græske øer. Man kan sikkert købe sådan et øpas. Sådan et øhopperpas, sådan et, der gælder nogle uger og sådan noget. Så der kan man sejle rundt der. Men det tager så også 100 år at sejle, og man skal et sted at sove og alt muligt. Altså lidt, man kommer altså lidt hurtigere rundt, når man flyver. Så, men nu er den tom. Nu kom det, så vil jeg... Jeg skal nu så lige klikke videre.